Nu skal vi se noget fra Færøerne igen. Denne gang skal vi høre Eivør høre en intimkoncert fra hendes hjem. Værsgo. Hej, hej, venner i Grønland. Det er Eivør her fra Færøerne. Og jeg er rigtig glad for at få lov til at lave en lille mini-koncert for jer i dag. Jeg var lidt i tvivl om, hvad for et sprog jeg skulle snakke, men så tænkte jeg, at jeg nok skulle snakke dansk. Fordi at på Færøerne, så lærer vi dansk i skolen, og det ved jeg, I gør vist nok også på Grønland, så it makes sense. Men jeg vil gerne sige tusind tak til Nuuk Nordic Festival for at invitere mig til til den her hyggelige lille koncert fra min stue. Og så vil jeg gerne sige skål for Grønland, fordi de er så dejlige mennesker. Jeg har været der et par gange, og hver gang jeg har været i Grønland, så er jeg blevet forelsket i jeres natur og jeres måde at være på, og ja, det er noget helt særligt, og ja, det kan ikke sammenlignes med noget andet. Det er sit helt eget. Ja, fantastisk. Og hvad var det så? Ja, og jeg vil gerne spille nogle sange. Det var det, som jeg skulle. Og jeg har lige lavet en ny plade, og jeg vil gerne spille nogle sange fra den plade. Og jeg tænkte at starte med den første sang på den plade, og den her sang, den hedder Månasæk, som betyder, hvad betyder det egentlig på dansk, hvordan siger man det? Månasæk, det er sådan et sejl, som det sejl, som sidder højst oppe på en sejlbåd. Og min plade hedder Sæk, som betyder sejl. Og den her sang, den handler om det at sejle ude på det her store hav, og dit sejl er dit håb. Og du håber, at vinden blæser ind i dit sejl og tager dig hen det sted, hvor du drømmer om at være. Ja, noget i den stil. Okay. Er I klar? Nej. Og jeg er ikke vant til at spille de her sange, som kun på akustisk guitar, men det bliver det så i dag. Så det er en sådan en spændende udfordring. Vøj med stedle, som kommer vores bæge, støvde næbo i utæge, kværde mod snøv, kvitter man og sæk. Søvd spørgsløjen endnu i min eira, alt som er lært ved bjerga mer blåser mot månesæk. Blåser mot månesæk. Her aspen munner mot litt tanker, natten så blå det blankt av vånne noen fydler mot mann og sæk. Sikles var mig jo i ljømande loft bra, morgonen og i morgen lustra, silvorligt dukar mot mann og sæk. Thank you.
studene bøye og teie kværde mot snø kvidda måna seg. Okay, nu forestiller jeg mig, at I klapper på den anden side. Det håber jeg. Nå, men videre. Den næste sang, som jeg gerne vil spille for jer, det er en sang, som hedder Let It Come. Og det er en sang, som handler om det, at ligesom, hvad hedder det, omfavne de ting, som ligger foran en, selvom man ikke ved, hvad det er, som venter på en på den anden side af livet, men at man ligesom, ja, tager det for det, det er. Et skridt ad gangen, måske. Det bliver, som det bliver. Det er en sådan meget færøsk tankegang, synes jeg. Den her sang, den hedder, jeg har sagt, hvad den hedder. Den hedder Let It Come. Og den er på engelsk. Og ja, den kommer her. Oh ja, og den, det er sådan en helt anden version, end den version, som er på min plade. Fordi at den er kun på guitar. I'm ready.
Tusind tak. Før jeg spiller den sidste sang i den her lille hjemmekoncert, som jeg laver her, så vil jeg bare sige tusind tak for, at I lyttede. Og så vil jeg sige tak til Nuuk Nordic Festival for at invitere mig. Jeg håber virkelig, at jeg får glæden og æren at komme tilbage til Grønland snart og spille en koncert for jer og møde jer alle sammen igen. Og jeg håber, I har det godt. Og ja, det var det. Det har været en fornøjelse at få lov til at spille for jer. Skål. Man må godt drikke rødvin, når man ligesom spiller hjemme i sin stue, må man ikke det? Jo, det synes jeg. Nå, okay. Jeg vil gerne slutte med en kærlighedssang. Og det er en af kærlighedssangene på den her nye plade, jeg lige har lavet. Love the other, oh my.
Vi ses. Hej hej.